Celestes fødselsdag, så derfor skal vi selvfølgelig ind og vække hende, fordi jeg har planlagt en rigtig sjov dag til hende. Jeg er lige gået udenfor, fordi Celeste sover stadig, og jeg skal lige ud og hente de blomster, som hun skal have. Vi hopper lige derover, og så skal vi have vækket hende med morgensangen. Blomsterne kom i hus. Ej, jeg synes, det er så hyggeligt sådan noget her. Jeg har altid købt en lille monster, men det er nok mest til mig selv. I dag er det min elskedes fødselsdag. Hurra, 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 hurra. Med dejlig lille buffer og blomster til. Hej, hvem er det, Nelly? Hej. Hej. Godmorgen. Ej, hvor er det flotte. Ja, det er Du var med til at se fødselsdag for moster. Det er sødt. Nå, det var et sødt kort. Men nu har jeg sat tid af til, at du gør dig klar. Og når du har gjort det, så har du måske en måde, du kan få indflydelse på din fødselsdag. Måske. Måske. Hey. Og jeg lige halvdelen. En lille hand. En lille bitte halvdel. Jeg tænker også snart, du er sulten, men altså før vi kan finde ud af, hvad vi skal spise, så skal du lige med ud og snakke, om der kunne være en lille overraskelse for dagen. Det meste af dagen. Okay. Fint for mig. Så begynder vi sgu at have travlt, skal. Jeg er også færdig. Mangler kun tøj på. Okay. Ja. Allerførst. Bjellerne på. Hvad skal du? Det er et trick, jeg har. Til hvad? Hvis man skal have en hvid trøje på. Girlies. De kommer til at synes, det er nice. Så allerførst. Over hovedet. Det er godt nok et smart trick, skal. Jamen, det bliver godt forventet. Og... Ulla! Så har jeg hvid trøje på, og der får makeup på. Smart. Ja. Jeg skal ikke sove på fanget. Udover tiden. Men hvis jeg nåede for makeup på trøjen, så var jeg endnu mere forsinket, for så skulle jeg have en ny trøje på. Det er rigtigt. Ej, hvor er du flot, skat, hva'? Would you look at that? Bum! Er du klar til dagens overraskelse? Tror jeg. Faktisk har jeg ikke planlagt det meste. Fordi i dag får du lov til at styre en hel dag, og jeg må kun sige ja. Ej, mener du det? Ja. Det er slet, du må kun sige ja til slet en hel dag. Yes! Så Det er meget griner. ja. Ved du godt, hvad du har sagt ja til? Nej, det gør jeg ikke. Men jeg har sat en champagne på køl, og vi håber, skulle de have passer noget, ud. og vi skulle have noget mad. Hvad vil du helst spise til morgenmad nu? Jeg tror, du har rigtig meget lyst til, at vi skal spise brunch. Ja, det har jeg faktisk. Jeg har måske været lidt snedig at booke et bord. Nå, jeg synes det var godt, ellers havde du skulle... Så ellers så skulle jeg aflyse det. Men vi skal til afsted. Vi skal være der om 30 minutter. Det er jo perfekt, så jeg skulle ikke få sent på den. Hvad pokker du derovre? Det er løgn, jeg har rykket reservationen. Har du det? Ja. Så vi træner ud og får noget morgenmad, skat. Er du klar til det? Ja. Godt. Før vi lige hopper videre i videoen, så hop selvfølgelig lige ned i kommentarfeltet og skriv tillykke til Celeste. Hun bliver 29. Det er sidste år før, Sidste år før 30. som vi herhjemme kalder at blive en gammel røv. Nu skal vi selvfølgelig også lige lave en TikTok. Det har vi selvfølgelig Jeg masser har filmet af noget af tid den til. lige før. Næste gang, så er vi på farten. Så er vi sgu fremme. Og jeg kan næsten gætte på, hvad vi skal hen. Du ved det. Nå, det er godt, at du kender mig så godt, at du på der. Madame Monsieur. Det er mit yndlingsbrunchsted, som han har valgt. Det er cute. For jeg turde faktisk ikke at sige sted. Fordi du sagde, at du på en sikkerhed skulle have lavet en reservation, fordi du vidste, at jeg måske gerne ville spise brunch. Så turde jeg ikke at sige det her sted, for jeg tænkte, ej, men nu vidste jeg ikke, altså det er synd. Men det er det. Men du må heller ikke sige nej, så hvis der var. Nej. Reserver om. Det er sødt. Tillykke. Vi skal have cigaretter. Det er fint. Det er okay, du vil bare sige det. Ja, Yes. Og altså, jeg ikke spiser op, skal du sige. Også selvom... Er det noget med mælk? Nej. Jeg ved, hvad jeg skal have. Jeg tager det samme hver gang. Du vil gerne tage en Nej, foto det gør til du. mig. Du spiser aldrig op. Du vil gerne tage en foto til mig. Ja. Så køber vi den. Ja, det vil jeg gerne. den er god. Tak for det. Tusind tak. Jeg kan smage med citroncreme. Okay. Og så har jeg røg, og så har jeg kold laks, og jeg har grebfrugt med mynte, og så har jeg mini-pølser, og så teriyaki-kylling, og så har jeg den der krydstrøm. Den der spejlæg, laks, æg, kylling, pølser. Den er god, men din er bedre.
Yes! Okay, det begynder altså at være en lille smule stramt. Du kan have lov til at spise nogle rester. Før du må spise til Nutella-snegl. Jamen... Du har jo stadig din snegl. Har du ikke lyst til at spise min laksemad? Jo! Så. Elephantens brunch. Var det lækkert? Det var virkelig lækkert. Det synes jeg Tak også. for brunch. Og så har vi lige til overlevelsen 2 patroners. Patron 1. Patron 2. Så lidt energi til dagen. Skal jeg så bare vælge, hvad vi skal lave nu, eller hvad? Du skulle spørge mig, om der er noget, jeg kunne tænke mig. Har du lyst til... Jo, nu ved jeg det faktisk. Okay. Jeg tog ud i svanerne. I hvad? I svanerne? Vi snakker om, vi skal på. I søerne? Ja. Ja. Det er da fint. Det er da fint, jeg skal sige ja til sådan noget. Det er hyggeligt. Det vil jeg gerne. Men det er dig, der kommer til at cykle. Det er fint. Because I'm wearing stilettos. Det vil jeg gerne. Okay, så lad os gøre det. Vejret er virkelig klaret op. Det er første gang, jeg skal prøve den i hvert fald. Har du prøvet den før? Jeg har prøvet det. Men ikke med en date, bare med en kammerat. Se lige. København er sgu smuk. Hvordan det klarer op? Jeg har været en god pige. En god tøs. Ej, hvor er det vildt vejr. Hvad sker der lige for det her? Bum. Svanen. Okay. Little Swan. Hej. Tom Elise. Er det Tom Elise, vi tager? Så tænker jeg, pas nu på. Er der ikke vand nede i? Er det meningen? Så får du ikke Det var vådfoder i ikke dag. meningen. Du får sgu da ruskenstøvler på, mand. Fedt. Så er der waiting time, så vi drikker bobler. Værsgo, skat. Glæder du dig, for det er dig, der skal... Du er hard work. Det bliver fint. Jeg står lige ved at få en mand til at tørre vandet op, fordi der er ret meget vand i. Jeg var totalt dårlig, jeg var bange for, at han falder ned. Yep. Nu kommer de efter dig. Se om I kan fange mig herude. Så er vi sgu på tur. Er det hårdt? Nej, Nej. mine sko er bare lidt for store til de der huller der. Hvis I kigger på jeres venstre side, så ser I jo dronningen Margrethe eller Louises bro. En af de få broer i Danmark, hvor bilerne faktisk ikke må køre på. Ej, hvor er det hårdt, når jeg trænede ben i går. Ej, hvor er det hyggeligt, hva'? Jeg skulle klasse, du. Det er sgu da pis. Hold kæft, en god idé, du fandt, skat. Ja, det synes jeg sgu også. Ja, Men du nyder det. ja, Ja. det gør jeg. Skål. Skål. Er det hyggeligt? Det synes jeg faktisk, det er. Fik du da lige det glas bobler der? Det er herude, hvor det er, de siger det der med sådan, hvad er dit take? Og så skal man sige et eller andet. Okay, hvad er dit hot take, skat? Det er, at man burde få serveret champagne hver fredag på alle arbejdspladser. Og holde fri kl. 12 hver fredag. Og man skal stoppe med at gå med crocs. De to ting er dit hot take. Sammen. Godt, skat. Ja, det synes jeg faktisk. Hvad er dit take? Det ved jeg faktisk ikke. Ej, det ser sgu da meget hyggeligt ud, det her. Det ser mega hyggeligt ud. Hva? Hold da op. Bare Så sidder vi herude. Ej, hvor jeg føler mig som sådan en rigtig æg. Prøv at se mine fødder. Det er sådan en rigtig æg. Ej, det her. Jeg føler, man skal godt nok ikke på første dag ude det her. Næste stop, Søpavillonen. Estimeret tidspunkt for arrival. Kvarter. Jeg tænker faktisk det næste der, at har du ikke lyst til, at vi skal på stranden? Det synes Det jeg, vil der er jeg en god rigtig gerne, skat. Ja, ikke? Jo. Super, vil du så ikke sejle os tilbage? Nej, prøv at se vejret nu. Bum. Næste stop. Man kan se. Prøv at se, hvor dyrt det bliver på din pengepung. Nej. Hvad kunne du så godt tænke dig at kigge på? Eller er du bare ude at spendere? Synes du ikke, vi skal kigge på noget makeup? Jo, Jo, skal det synes jeg, vi skal, skat. synes jeg Du også. viser bare vej, ikke? Det er altså virkelig godt. Ja, det er bedre. Hvad skal jeg vælge? Ej, den er så god, den her. Jo, den er faktisk rigtig god. Jeg tror, jeg skal have sådan en. Tror du ikke også? Jo, det tror jeg. Ja. Bum. Vi ser om det er. Bare den her, tak. Den går ned med 50%. Nå, Det var nice. dejligt. Nå, det er måske fordi, det er min fødselsdag i dag, at der er der sådan noget der. Ja. Det er dejligt for dig. Strap, jeg skulle have pris, du. Jeg tror, du skulle have det rigtigt. Men tillykke. Ej, Nå. sød. Tusind tak. Ej, hvor sødt er der. Ej, sødt. Okay.
Lille gave. Ja, det skal da fucking cute. Nå. Nu skal vi over til make-up-afdelingen, du. Jeps. Nej. Jeg kan ikke, hvad jeg ser. Nej. Det er nu, det kan blive rigtig farligt. Huda vil gerne fejre min fødselsdag i dag. Vil hun det? Det vil hun. Det vil hun. Det vil hun gerne. Det efter jobbe. Ja. Ja. De havde ikke de farver, jeg ville have. Hverken foundation eller lip liner. Jo. Så der var du heldig. Skal du have dem? Ja, så tager jeg bare en mini mascara. Jeg har bare ikke min foundation eller lip liner i mini. Jo. Prøv at tage den her i stedet for. Godt. Så lægger jeg min tilbage. Tak. Så jeg nåede faktisk at få 3 ting, for jeg fik en ekstra gave. Jeps. Så du slår faktisk billigt. Det gør jeg. Ja. Jeg har lige købt en masse nye make-up her i sidste uge, så jeg mangler faktisk ikke særlig meget. Det er timing. Skal vi så bare hjem, eller hvad? Jeg har faktisk noget, fordi at, jeg er en lille smule sulten. Okay. Så jeg har en idé til noget frokost. Frokost? Vi skal prøve. Noget, du ikke har prøvet før. Så lige på vej hjem skal vi lige forbi Vesterbrogade. Og hvad? Og de har fået, i dag faktisk, det er da så sjovt. I dag har de fået de der skub op sushi rolls. Det skal vi, skat. Ja. Ja, Det er fucking en fed dag. det er det, vi skal. Okay, så må vi se, om vi kan finde den. Okay, jeg synes ingen idé. Altså, der stod, at det var Lyngby og Vesterbrogade, så jeg ved det sgu ikke helt. Jeg tror, jeg fandt det. Fandt du den? Er der sgu sushi roll? Det ser faktisk luksus ud. Det ser faktisk ret nice ud. Det ser sindssygt ud. Det var meget. Så er der altså soja sushi i det. Så skubber vi den skub. Er det bare sushi-stykker? Der er jo en skive der. Det er jo en skive, det er jo ikke en lang stang. Er det luksus? Hvor smager? Ja. Der er resterløg i. Gud ja. Det skulle have frøden. Det er sådan en hyggelig snack. Det er et godt koncept. Ja. Godt. Lad os smutte hjem. Benjamin har lige været inde og hente min fødselsgave faktisk. Fordi den første er blevet leveret i dag. Det blev forsinket. Ja, skulle jeg levere i weekenden. Men nej! Jeg fik lige varmen, men vi kom hjem. Og selvfølgelig fik jeg den lige pakket ind. Og så kan vi gå ind og give den til hende. Altså, men når man får at vide, at man ikke må kigge hen et sted, så har man altså så meget lyst til at kigge. Fra armene. Jeg kan godt lide lyden af gavepapir. Ja. Shit! Det har du gjort godt. Hvad siger du så? Tak! Ej, det er jeg glad for. Jeg har så meget problemer med at finde hovedpuder, jeg kan lide. Jeg har prøvet så mange ting. Jeg tror, vi har været 7 puder igennem, mens vi har været sammen. Ja. Ej, hvor nice. Meget blød. Ej, den glæder mig til Jeg at prøve. håber, at den er god. Ej, den glæder mig sygt meget til at prøve. Godnat. Så har du fået gave, min skat. Ja. Hvad tænker du med aftensmad? Du kan bare spise hjemme, eller hvad? Nej. Du ved jo godt, hvad jeg altid gerne vil have. Ej, nu har vi lige fået sushi til frokost, så måske ikke sushi. Vi kunne sige, at... Eller jeg skal sige til dig. Du skal sige ja. Har du ikke lyst til at bestemme det? Men det skal være ud at spise ud. Jo. Jeg må ikke sige andet, jo. Vi er med godt på hår, så... 30 minutter måske? Hej, jeg kunne godt tænke mig at booke et bord til 2. Er det muligt i aften? En time? Klokken 19? 19.30 måske? Tak. Hej. Så er der sgu booket bord, skat! Og jeg har aldrig været der før. Jeg tror ikke, du har været der før. Kryds lige fingre for, at det bliver en god oplevelse der. Vi kom i tøjet og fik lidt mere travlt, end vi skulle have. Så vi har hoppet i hurtigskoene. I højskoene. Ja, så er vi gået på budget og skal op og have toget. Vi skal i hvert fald ikke køre hjem. Vi skal herhen. Hvad er det, tattoo? Nøgen. Så... Har du hørt om det før? Jeg føler, jeg ikke det der. Nøje. Ikke social dining på den måde, men man deler, vi to skal dele det mad, vi får. Okay. Og så får vi mange retter. Nå, ej, hvor cute. Det er cute her. Ups. Ej, det var også lige god. Sidste for i dag. Den er faktisk virkelig god. Den er faktisk virkelig god.
Han er vanvittig. Den her cocktail, den hedder åbenbart en på bæret, så den kan anbefales. Hvad så, min skat? Jeg blev med. Er der mere, eller er vi slut for i dag? Jeg tror faktisk, jeg er slut for det. Jeg var helt Vil du bare gerne guide hjem? Ja.